Vi snakker om, hvordan vi kan undersøge personligheder i den her opgave. Og øvelsen går ud på, at vi skal læse om 1, 2, 3, 4, 5 forskellige metoder, som giver os adgang til at forstå eller undersøge en personlighed. Og noget af det er helt banalt, det er det meste af det nok i virkeligheden, men det her det beskriver altså forskellige metoder, som har nogle forskellige antagelser om, dels hvad personligheden er, og hvordan vi kan undersøge den. Så lad os prøve at kigge på opgaven. Så der står her, beskriv metoden, hvordan virker den, og hvilke informationer om personligheden indsamler den. Så vi åbner teksten her. Og her står personlighedens empiriske grundlag, og empiri det betyder, hvordan vi får fat i data med den optik, vi kigger med. Så det er den data, vi får fat i, når vi kigger på mennesket gennem de her metoder. For samtalemetoden er jo en måde at indsamle viden om personligheder på. Der kan også være 4 andre ifølge den her. Vi har samtalemetoden, vi har fortællinger om livshistorien, vi kan tage forskellige typer af personlighedstest, vi kan undersøge projektive forestillinger, og vi kan bare observere. Og der ligger forskellige antagelser om, hvad personligheden er, og hvordan vi kan undersøge den i de her metoder, og det er ligesom det opgaven går ud på at afdække. Så man kan sige, at samtalemetoden, der står her, grundantagelsen i samtalemetoden, det er, at man kan lære noget om et menneskes personlighed ved at snakke med det. Så vi kan simpelthen snakke med et menneske, og på baggrund af, hvordan vedkommende responderer til det, vi spørger om, hvordan vedkommende er i samtalen, får vi et indtryk af, hvad det er for en personlighed, vi sidder overfor. Og det er jo en metode, som vi alle sammen bruger i alle mulige sammenhænge, når vi møder nye mennesker. Teksten her går også mere i dybden omkring det, at man kan lave forskellige typer af forskningsinterview, hvor man simpelthen undersøger i dybden gennem via dybtgående spørgsmål og tematikker, kan man lave et semi- eller et helt struktureret interview og få nogle særlige data, hvis man er interesseret i det. Så fordelen, der står der så her, fordelen med metoden er, at den har en høj grad, at den er fleksibel og åben over for den menneskelige personligheds høje grad af kompleksitet og mangfoldige udtryksformer. Grundproblemet ved samtalemetoden, det er så, at det er svært metodisk at kontrollere og efterleve den viden, der indhøstes på den måde, og endvidere så opgøres de indsamlede data med den enkelte terapeut eller rådgiver eller forskers subjektiv tolkning. Det viser sig ofte, at forskellige fortolkere når frem til vidt forskellige resultater på baggrund af det samme grundlag. Så her er der nogle fordele og nogle ulemper ved metoden. Men i forhold til vores opgave, så går vi ud på, beskrive metoden, hvordan virker den? Jo, det er jo bare, at vi gennem samtaler kan få indtryk af, ikke hvilket menneske, men hvad for et indtryk af personligheden ved det menneske, jeg taler med. Altså forestillinger om, at jeg gennem samtalen kan få en idé om, hvad det er for en menneske, jeg sidder overfor. Fordelen med metoden, den er fleksibel og sådan noget, som vi lige så. Og ulempen med metoden, det er, at det kan være en anden så på den her samtale. Hvis jeg havde skrevet samtalen ned eller optaget den på video, så kunne de få et andet indtryk af, hvad det var for et menneske, jeg sad overfor. Og det handler om, at det er meget subjektivt, hvordan man tolker en samtale. Så antagelsen er, hvordan jeg snakker, indgår i en samtale. Hvordan jeg indgår i en samtale, afslører noget om, hvordan jeg er som person.
Og i hverdagen, der møder vi det jo tit, når vi møder nye mennesker. Så gør vi det samme med den livshistoriske metode. Så kan vi vide, hvad antagelsen er i den livshistoriske metode. Livshistoriske metode. Disse metoder drejer sig om, at man får et indblik i personligheden og væremåden i lyset af personens livshistorie. Grundantagelsen bag sådanne redskaber til indsamling af data er, at personligheden formes i livshistorien, eller afspejler livshistorien, og at det netop er ved at se centrale livshistoriske begivenheder og centrale dynamiske mønstre i hele det livshistoriske udviklingsforløb. Det er her, at man finder en forklaring på, hvordan og hvorfor vedkommendes personlighed er, som den er. Det er for eksempel, hvordan håndterer man den her person, hvordan håndterer vedkommende livsudfordringer, hvad for nogle valg tager personen, hvad har personen oplevet igennem livet. De her ting vil sige noget om, hvad det er for en personlighed vedkommende har, fordi man reagerer jo forskelligt på livssituationer, alt afhængig af, hvordan man ser verdenen igennem sin personlighed. Så står der her, hvordan det indsamles, og længere nede, så vil der stå nogle fordele. Fordelene er, ligesom i samtalemetoden, at den er både bred og dyb i sin undersøgelse. Man kan over lang tid lave hyggelige studier af en person og komme rigtig godt til at kende personen. I kender det jo fra biografier blandt andet. Hvem er Barack Obama? Og så kan man sige, at det afspejler jo hans personlighed, sådan en biografi der, hvor vi får en opsummering af vedkommendes persons liv og valg og udfordringer. Og så står der hernede, problemet igen er ligesom den dialogiske eller samtalemetode, det er en høj grad afhængig af den enkelte forskers subjektive holdning eller oplevelse, så det er svært at lave en objektiv vurdering ifølge teksten her af en person på baggrund af en undersøgelse af en livshistorie. Men ikke desto mindre er det en fordel og nogle ulemper ved teksten. Man kan også sige, at hvis man undersøger et forholdsvis ungt menneske, som ikke har så meget livshistorie, så kan det være svært at sige noget om personen på baggrund af det. Hvis det er et børnehavebarn for eksempel, så er der måske ikke så meget livshistorie at beskrive om. Så man kan sige, for ligesom at give lidt hjælp til de næste, teksten her er forholdsvis kompliceret. Det vigtigste er, at vi får fat bare i det mest interessante, nemlig i forhold til os, nemlig hvad er grundantagelsen i metoden, og det står der hver gang står der om grundantagelsen. Her der har vi så testmetoden, som er den næste metode. Med personlighedstest har man i langt højere grad metodisk styr på de data, der indhøstes og den viden, der udledes heraf. Okay? Så grundantagelsen bag denne type redskaber er, at man kan få noget at vide om personligheden ved at testpersonerne rapporterer om sig selv, hvad de almindeligvis føler eller tænker i en bestemt situation. Det kunne være et spørgsmål som, er du i høj grad eller mindre grad, trives du i høj grad eller mindre grad i sociale sammenhænge, eller noget af den stil. Så grundantagelsen er, at vi kan spørge folk, at de så rapporterer ærligt om deres oplevelser og hvem de tror, de er. Og så her står der noget om ulemperne. Her er et eksempel. Det sker, at jeg for hurtigt mister tålmodigheden med andre mennesker. Er du enig eller ikke enig? Og så ved hvordan du svarer på det, og siger det noget om din personlighed. Og så kan der være 100 spørgsmål i sådan en test. Det er testmetoden. Den anden metode, det er projektiv test. Og projektiv test, det er noget med, hvordan vi projicerer forestillinger ud på verdenen. Så man kan sige, at jeg tolker verden på baggrund af hvem jeg er, det hvor jeg ser verden fra. Og hvis man får sådan en Rorschach-test her, så vil man blive præsenteret for sådan en blækklatter her, som ikke nødvendigvis har noget
figurativ i det, men ved at patienten eller den, der bliver undersøgt, siger noget om, hvad vedkommende ser i et maleri eller en blæklat, så er der en projektion, der ligesom afslører noget om nogle af de indre konflikter eller personlighedsstrukturer. I hverdagen så kan det være, at vi har fordomme om andre mennesker. Det vil være en typisk projektion. At jeg projicerer mine egne fordomme over i mine egne frygter over i eller noget, jeg forsøger som person at distancere mig fra. Det projicerer jeg over i nogle andre mennesker, og så kommer det udtryk som fordom. Det kan også være på internettet, at jeg deler noget, eller engagerer mig i en eller anden form for debat, fordi der er nogle projektioner på spil. Så al den værdi, du tillægger verdenen som person, er jo noget, du forestiller dig om verdenen. Det afsløres i dine projektioner. Så er der flere testmetoder her. Man kan observere eller lave eksperimentelle metoder. Og her handler det om, at man igennem adfærd og hvordan man løser forskellige typer af problemstillinger, at det afslører noget om din personlighed. Hvordan du går til opvasken. Hvordan du håndterer, at din bil ikke kan starte. Og så videre. Så det er jo en måde at observere og eksperimentere. Lave eksperimentelle settings, som afslører noget af personligheden. Så vores adfærd afslører noget om vores personlighed. Hvordan vi går til verden afslører noget om vores personlighed. Så det var de metoder her, og det handler her om ikke nødvendigvis at forstå hele teksten, fordi jeg kan godt se, at den er lidt svær i den her sammenhæng, vi arbejder med den. Men vi skal bare prøve at finde ud af, hvad er den grundlæggende idé med metoden, og nogle fordele og ulemper med metoden, og hvornår ser vi den i hverdagen. Det var et forsøg på at gå lidt mere i dybden med, hvad den her opgave handler om. Personlighedens empiriske grund.